Jeg vil byde velkommen til Martin, Gave eller George. George Sur Madsen, som var så venlig at komme til min workshop i går, hvor jeg fortalte om pressekommunikation for iværksættere. Var det den bedste workshop, du nogensinde har været til? Den gav i hvert fald noget inspiration til, hvordan vi skal skrive pressemeddelelserne fremover, vil jeg sige. Det var en mavepumper, mand. men jeg synes, at vi fik rigtig meget godt ud af det i hvert fald, ved at være der. Det er jeg glad for. Martin, men det har jeg også hørt. Jeg har hørt, nu vil jeg bede panelet om. Nu må I meget gerne sparke røv til Martin, men først skal han lige have lov til at pisse sin idé. Værsgo, gå i gang, Martin. Jamen altså, jeg vil sige, der er jo et stigende problem i samfundet omkring det her med fysisk inaktivitet. Hos I Do Move, der mener vi, at motion, det skal være sjovt, og det skal ikke være dikteret af en løftet pegefinger eller skræmmekampagner, som vi ikke mener virker på længere sigt. Så det vi går ind og gør, det er, at vi giver folk en belønning for at være fysisk aktive på vores site. Og det skal få folk i gang. Og det her redskab vil vi gerne have spredt ud i virksomhederne, som allerede nu har en sundhedsstrategi om at få deres medarbejdere, hvad skal man sige, sunde og raske, kan man sige. Og her der har vi ligesom skabt et space, hvor vi hjælper dem med at løfte nogle kommunikative opgaver omkring det her med sundhed på arbejdspladsen, og vi får også medarbejdere til at bakke bredere op omkring det, i og med, at der er lige det her incitament, som de får ved at være på platformen, kan man sige. Og så får vi det ned i øjenhøjde, fordi vi fokuserer på skridt, for eksempel, frem for hurtigst og hårdest og længst. Et minut, det går hurtigt. Det gør. Hvad var det virksomheden ned? I Do Move. I Do Move. Hvordan tjener I penge? Jamen altså, vi tjener penge ved de her virksomhedssamarbejder, som vi er engageret i. Vi har omkring 10 kunder nu. Og som betaler for hvad? Jamen, de betaler indledningsvis for at købe for eksempel en skridttæller til deres ansatte, så de kan være på platformen. Og så ligger der en abonnementordning efter år 1, når de ligesom har testet af, at vi har skabt en succes ud af dem, og de kan se, hvad vi rent faktisk gør for dem i virksomheden. Den røde intuitionshat. Mavefornemmelse og førstehåndsindtryk. Tom Ahlers. Fantastisk. Det mest ambitiøse, vi har hørt om i dag, det er health sector, det er sundhed, det bygger på teknologi, det kan du banke ud i hele verden. Så, thumbs up. Ulrik Jørgen? Jeg synes også, det er en god idé. Vi hørte ikke så meget om, hvad er ambitionen, og skal det skalere, eller skal du kun i gåseøjne ud og finde nogle virksomheder i Danmark? Helle Lundsgaard? Det er jo absolut op i tiden. Lige så vel som virksomheder skal lave grønne regnskaber på sparet energi, så kommer det jo sikkert meget snart, at man skal lave regnskab for medarbejdernes rygepolitik og konditioner og alting. Så det er inde. Skal vi lige få Natasha med os? Altså, ja, jeg er ikke selv individuelt, jeg er ikke så vild med det, også Endomondo og så videre, det der med at skulle indtaste, hvad jeg gør. Jeg har nok i mine endorfiner og dopamin, jeg har ikke brug for at få den der anerkendelse, så det skal gøres mere socialt i forhold til, at hvis jeg som en afdeling, eller hvis jeg som en virksomhed kan flytte noget, ellers så vil jeg ikke bruge det selv. Jesper, han vil simpelthen ikke springes over. Så gør det. Jeg synes, det er en fed idé. Ja. Jeg tænder på det der, at det skal være sjovt at dyrke motion. Altså, jeg kan ikke få pulsen op, med mindre der er et eller andet konkurrenceelement, eller det er sjovt. Så det er interessant. Den hvide faktahat. Tættere på ideen, tættere på forretningen. Og ham, der ser mest fortørnet ud over at blive sprunget over, det er Jesper Buch, så derfor får han 2 gange i træk lov til at snakke nu. Hvor lang tid har I været i gang? Jamen, altså, vi har været i gang siden august sidste år. Vi brugte vores første side, faktisk var konceptet udviklet. Sidste år, fint. Sitet er færdig, version 1? Sitet er færdig. Vi har vores skridttæller, og så har vi apps til Android og iPhone. Alle platformen taler direkte med vores site, så der er ikke noget med manuel indtastning eller noget. Og børnesygdommen er væk, er det klar, og der kommer traction og så videre. Ja, det gør det. Tak. Ulrik Jørgen? Kan du ikke fortælle mere om produktet? Hvad er det, der gør det sjovt? Jo, det kan jeg sagtens. Det, der gør det sjovt, det er, at belønningsmekanismen er, at tager man for eksempel 200 skridt, så får du 1 point. Tager du de 10.000 skridt, som Sundhedsstyrelsen anbefaler, får du en bonus på 130. Og de her point bruger du så til at købe lodder i til vores konkurrencer, hvor der er en masse præmiesponsorer, som Puma og Club de Santa og Kai Tro, som der giver præmier, som folk kan vinde for deres point, kan man sige. Og derudover så ønsker vi også at gøre motion mere alsidig. Der ligger en masse motionsudfordringer, der skal inspirere folk til at prøve nogle nye ting, og der får man en bonus for at gennemføre dem. Altså et ekstra incitament, for eksempel 500 point for at løbe rundt om søerne her i København. Helle Lundsgaard, et opklarende spørgsmål for dig også. Jamen altså, for folk, der ikke gider at lave motion i forvejen, kan de virkelig synes, det er sjovt at blive motiveret af, at de så får nogle point og nogle præmier?
Tro mig, det her omkring gamification, det er noget, som folk virkelig tænder på. For eksempel har vi et rangsystem, hvor folk starter som sofakartoffel, når de tilmelder sig, fordi vi nemlig gerne vil ramme bredt, og det er ikke for at sætte et grimt prædikat på nogen, men altså folk vil rigtig gerne ud af det her stadie, og de bliver meget motiveret af det her med at tjene point og stige i rang, og den vej igennem. Svaret var, at jeg ville slanke mig og betragte lidt, hvis jeg kunne få lov til at forene det med noget World of Warcraft. Ja, det må man godt sige. Ja. Natasha, skal vi lige have et spørgsmål med for dig også? Hvordan sælger I det? Hvordan tjener I penge? Jamen altså, i det stadie, vi er i nu, der vil vi rigtig gerne have fat i de større arbejdspladser. Vi fokuserer meget på top 1000 og har involveret dem, fordi de har allerede en sundhedsstrategi i forvejen, og det er en god måde for os at få en meget stor brugertilslutning fra starten af, frem for at gå ud og prøve at markedsføre os og tiltrække brugerne en til en, fordi der er også et offentligt site tilgængeligt, hvor alle kan tilmelde sig, men virksomhederne får bare deres eget lukket space, hvor der er nogle muligheder for at lave en online idrætsforening ude i virksomheden. Og hvad koster det? Jamen altså, skridttælleren, som jeg står med her, den har en vejledende udsalg på 300, og selvfølgelig lidt afhængig af, hvor mange virksomheder signer op, så finder man jo en pris ud fra det. Og så koster det ellers 60 kroner om året per medarbejder at være på platformen. Om året? Om året. Edward de Bonos gule ja-hat. Alt det bedste fra panelet. Tommy, du sluttede positivt på den røde, nu kan du få lov at starte positivt på den gule. Ja, præcis. Det der fedt, de har fat i her, grund til, at det lyder så rigtigt, det er også, at de går efter at lave det her som, til B2B-players, altså ud til virksomhederne, og sælge det her til dem, for der er nok, der prøver at lave sundhed, men så er jeg fat i den rigtige trend, og så går jeg til virksomhederne og sælger det her. Jeg ved ikke, om nogen har hørt om en virksomhed, der hedder Ripple, R-Y-P-P-L-E, som også lavede det der gamification og lidt inden for HR-ting, men bare på performance i virksomheden, blev solgt til Salesforce for. Nogen kan sikkert slå det op, men et eller andet sted mellem 50 og 100 millioner $. Så det er et kæmpe marked for det her. Virksomheden vil gerne give penge for det, så jeg tror virkelig, I er i gang i noget. Jesper Buch? Jeg kan godt tænke mig at vide, hvem teamet er, men det fik jeg lov til at spørge om før. Jamen, har du sendt en mail til mig på et tidspunkt? Ja, Jesper. Ja. Du havde hørt om idéen før. Ja, men man kan sige, at det var en tidligere opstartsfase. Ja, vi har flyttet også rigtig meget. Vi skal måske lige snakke en gang til. Ja. Mennesker mødes på Iværk og Vækst, investorer og iværksættere. Helle Lundsgaard, hvad er det bedste ved den her virksomhed? Jeg tror, det er altid godt, hvis man kan få nogen til at komme op af stolen jo. Så det er jo helt op i tiden. Den sorte nej-hat. Det her fungerer slet ikke. Ulrik Jørgen. Din spidskompetence. Jamen, nu kan jeg godt lide det her idé, ikke? Så det, ja, men altså, jeg er så tavlig som min hattefordeling. Altså, vi har ikke hørt så meget om go-to-market-modellen, og hvis vi går ud i det her direkte salg til de her store virksomheder, der måske ikke betaler så meget om året, så kan det være svært at få det til at skalere. Det er svært at se, I har jo ikke noget sådan unikt, der ikke alle andre kunne ret hurtigt måske lave præcis det samme og bare løbe lidt stærkere. Mm-hmm. Natasha Friis Saksberg. Jamen, det er måske den der skridttæller, der begrænser mig lidt rent fysisk. Jeg kunne måske godt tænke mig, at den var i den enhed, jeg altså gik rundt med i stedet for, også i forhold til omkostningerne på at sælge produkter. Mm-hmm. Tommy, kan du også være sur? Nej. Nå, Jesper, kan du være sur? Heller ikke sur. Hold kæft, der er nogle positive mennesker. Jeg kan godt være sur. Jeg er mere sur, Helle. Jeg synes, der er en tendens mod at mobbe nogle medarbejdere nogle steder, og jeg kunne godt se, at det kunne være et problem i nogle afdelinger, at man ligesom får lavet et eller andet team, hvor nu skal vi alle sammen samle de her point sammen. Og altså rygerne har det svært, de få der tilbage, ikke? Og det vil sige, hvis man bliver presset af sine kollegaer til at være med i teamet, så kan der være nogle andre problemer der. Det ved jeg ikke. Det hører vi nok om. Mm-hmm. Den grønne kreativitetshat. Hvor skal vi hen? Så det, du er lidt bange for, Helle, det er, at inde på Berlingske, så kommer folk til mig og siger, Anders, du skal klart melde dig ind til det der, ellers så synes vi faktisk ikke, at du er særlig fed type. Altså, der kan ligge et pres på nogen, som måske ikke lige får taget 10.000 skridt om dagen, og skal de så have enormt dårlig samvittighed over for arbejdspladsen i den periode, fordi de faktisk sidder og knokler hele aftenen derinde i stedet for, ikke? Hvordan kommer man så ud over det? Hvad skal jeg gøre ved produktet? Det er det, jeg gerne vil høre. Altså, man kan sige, at mange af de aspekter, der ligger på site, vi er selvfølgelig godt klar over, at der er nogen, der måske lige er i en opstartsfase. Man kan sige, at det med at tage skridt, det er meget nede i niveau, så de fleste kan være med som det udgangspunkt. Men ligesom på Facebook, så har vi også nogle elementer, hvor folk, der ikke nødvendigvis vil stå frem og dele den her type motion, de nu har gang med, kan skjule det indledningsvis, altså gøre deres profil privat, og så kun vise dem over for venner. Men så har de jo så muligheden, når de først er kommet i gang og starte, fordi i bund og grund skridttæller er lidt forkert at kalde det, man kan også bruge den til at cykle.
og så mange andre ting, men når de så er kommet i gang og er klar til at dele, jamen så vælger de jo selvfølgelig at gøre det, kan man sige. Tommy Ahlers, hvilken bold skal vi gribe og løbe med her? Det vi skal løbe med, for som op, hvad Ulrik sagde, så er det med at få det spredt ud, og der skal vi ikke ud og sælge det her til virksomhederne. Man skal ud og have brugerne til at bruge det først. Det har jeg prøvet med Podio, det har Jammer prøvet, det er der mange virksomheder, der prøvede det, også det Ripple gjorde. Så medarbejderne begyndte bare selv at signe op til det. Så det er en lille gruppe medarbejdere, et team, der beslutter at udfordre hinanden til at løbe en maraton. Og så er de i gang, så snart de er i gang, så begynder man så at ringe til deres HR-afdeling og prøve at sælge det ind til dem. Vi har faktisk et rigtig godt eksempel. Vi har lige afviklet en kampagne sammen med Julemærkefonden, hvor vi inviterede nogle arbejdspladser ind for at samle skridt sammen, der blev konverteret om til en donation, så medarbejderne blev involveret i CSR-arbejdet. Og der på en af arbejdspladserne, der var en, som var en iDoMove-bruger i forvejen, som tog det med ind på arbejdspladsen og fik signet over 90 medarbejdere op, så de var med i kampagnen og støttede op omkring Julemærkefonden. Natasha, Endomondo var du lidt inde på, ikke? Der er for mange lignende produkter, og der er sociale ting, og du gider i virkeligheden ikke at reklamere på din Facebook med, hvor meget du bruger. Jamen, jeg tror på, at man kan præge normer socialt. Altså, hvor individet kan være svære at rykke, så kan det være nemmere at rykke grupper. Og især på en arbejdsplads, hvis du kan do good, eller du kan påvirke et eller andet inden for de rammer, så tror jeg på det. Og det lyder til, at det har teamet allerede tænkt en hel del over, så jeg er ved at blive meget mere positiv. Ulrik Jørgen, vores iværksætter, er ret begejstret. Helle er lidt vævende, men investoren, hvad skal der til, før at vi får sendt vores iværksætter hjem med penge direkte fra Vækstfonden også? Jamen, jeg kæmper lidt med skalerbarheden. Jeg vil godt forstå, hvordan kommer det her for alvor ud. Toppe havde nogle gode idéer, synes jeg, om hvordan man får brugerne med. Så det, altså, traction kan investorer jo rigtig godt lide at se. Ja. Kunder hurtigt. Men det er i forhold til, hvad vi leder efter, så er det her en idé, hvor man kan sige, yes, det skal bare. Det kunne godt blive stort. Hvor mange kunder har I fået, hvor hurtigt? Jamen altså, man kan sige, at vi brugte det første års tid på at arbejde med forretningsmodellen, og vi gik ud med noget, der var meget stort og grandiøst, men tweakede det sådan ned ad banen, og skridttællerne har vi introduceret, fordi mange arbejdspladser, der har medarbejderne rent faktisk ikke en smartphone. Så det her, det var en enabler for at kunne ramme bredt, fordi de fleste gerne vil rulle ud til alle medarbejdere. Og efter vi har lavet nogle justeringer i forhold til vores virksomhedskoncept, er vi nu kommet op på de her 8-10 kunder inden for 3 måneder. Tak til Edward de Bono. Nu er det blevet tid til den endelige dom. Jesper Buch, I udveksler numre, og så er der penge på vej. Jamen, jeg tror allerede, jeg har e-mail, men jamen, der skal, produktet skal sidde lige i skabet. Der skal være traction i Danmark, og hvis det ikke lader sig gøre, så og så skal du have styr på de point der, fordi point, der skal du lave nogle store strategiske aftaler for at få afviklet pointene, ellers så går det helt galt. Det har jeg prøvet. Hvor jeg ikke kan komme af med milliarder af point og så videre. Så det skal jeg, og så tror jeg, at man skal fokusere mere på den menigmand, og ikke så meget på virksomheder, fordi det er sådan en tung proces. Det er menigmand, der skal skalere op. Så jeg kan godt finde på at investere i det, altså. Helle Lundsgaard? Jamen, jeg er helt sikker på, at produktet har en fremtid. Ingen tvivl om det. Ulrik? Jamen, nu havde vi jo næsten den enlige domhatten på før, jeg synes, at det ser spændende ud. Vi er nysgerrige efter traction og skalerbarheden. Tommy Ahlers? Jeg tror, jeg co-investerer med Jesper. Fælles finansiering allerede på scenen. Kan vi ikke få underskrevet noget? Det vil være en værd situation. Vi startede med at være 3 mand, og nu er vi 6, hvor der er en, der sidder med mobilplatformene. Og jeg sidder med direktørhatten og også udviklingen frontend, og så er vi yderligere en programmør. Og så en, der arbejder med salg og marketing. Hvad leder I efter? Og funding? Hvor meget? Jamen altså, indledningsvis... Hurtigt, ja, vi vil jo rigtig gerne til USA, som en af de større. Beløb? Hvor meget er det, I leder efter? Jamen, vi leder jo nok efter størrelsesorden, måske 3-5 millioner eller sådan noget. Okay. Natasha, vi skal lige have en fordom for dig også. Jamen altså, sygdom er jo noget, der koster samfundet allermest. Om det er den enkelte individ eller det er virksomheden, der skal ind i det her, så er der helt klart ikke kun do good, men der er også nogle penge at spare i det for dem, der køber det her produkt. Det var nærmest en stående applaus fra panelet. Tusind tak, fordi du havde lyst til at være med. Martin George, Sur Madsen. Tusind tak, fordi du var. Ja, vi bevæger os hurtigt mod afslutningen af denne live-udgave af De 6 Hatte. Vi skal
skal lige forbi Jakob Kor en gang for at høre, om der er lige så stor begejstring på Facebook. Der er rigtig stor begejstring, og der er specielt stor begejstring, hvis man kunne lave sådan et konkurrenceelement virksomhederne imellem. Og så når en eller anden virksomhed løbet 500 km, så, som vores iværksætter også var inde på, så donerer man et eller andet beløb til for eksempel Afrika. Sådan en gang online DHL. Ja, det kan man godt kalde det. Det kunne være noget i den stil. Og så er der en, der er lidt nervøs for, om ens arbejdsgiver ikke løber forvildet rundt, og så er de enormt ikke særlig effektive. Det er hun lidt nervøs for. Så, er der andet derinde? Det er der har været løbende kommentarer til de andre iværksættere. Der er nogen, der stadigvæk snakker om den her høkasse. Der er også blevet lagt en masse billeder op af den. Høkassen var utrolig populær. Ja, og så har der været lidt omkring de her forskellige dating. Der har været en diskussion om, man kan lave dating på den her måde, som vores iværksætter var inde på. Skynd jer ind på vores Facebook-de 6 hatte. Der kan I følge hele den her kommentar. Tilbage har jeg sådan set kun at sige tusind tak til vores publikum, fordi I havde lyst til at være med her i dag, hvor vi sendte de 6 hatte live fra Iværk og Vækst. Tak til Tommy Ahlers, CEO of Collateral et eller andet Integration i Citrix. Natasha Friis Saksberg, der er iværksætter og direktør i Kig nu. Jesper Buch, der i dag han var bare engang superiværksætter, nu er superinvestor. Og vi har underkøbet haft en iværksætter på scenen, der måske får penge med hjem. Vi har Ulrik Jørgen, som er vicedirektør i Vækstfonden og ansvarlig for VF Venture, og Helle Lundsgaard, iværksætter og direktør i Drømmefabrikken. Tusind tak, fordi I havde lyst til at komme her i 2 stive timer og lave iværksætterradio. Og ikke mindst tusind tak til vores 5 virkelig dygtige iværksættere. Vi havde Martin Jacobsen heroppe, som havde nogle indkøbsidéer. Han fik ret god kritik. Så havde vi den famøse høkasse. Den har fået kæmpe opbakning på Facebook. Vi havde Michael Knudsen, der vil lave en boligservice-bog-ting. Vi har kigget på noget dating. Der var ikke så meget begejstring i panelet, men det er der online. Og så havde vi endelig Martin George Suhr Madsen, som nærmest får penge med hjem. Nu er det tid til ny.